er det jul med stjerner og hjerter, dankort og sjekste og julekoncerter. Masser af folk med pakker og gaver, fryd dig i dag, butiksinde haver. Er der nogen søde? Ja. Husk det er jul, og nu skal vi feste. Jesus blev født, så glæd dog din næste, ved pengene frem. Lad kronerne trille, fryd dig min sjæl, hør englene spille. Er du nogensinde? Ah, julen er god, den skæpper i kassen. Ho, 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 køb juletræ hos Madsen. Nu kan I blive til der, hvor det drejler. Fuldautomatiske juletræsejer. Jeg har købt 300 juletræer for 39 kroner stykket i Kina, og så sælger jeg dem for 400 kroner. Nej, 399,5. Man skal ikke være grådig. Så skal der betales moms. Det er 25. Nej. Momsen køber jeg ikke tænkt på. Julenæsken! Der handles og sælges. Folk går amok. Der braves og vælges. Jeg tjener jo nok en små 100.000. Tak julemand, siger tak for fidusen. Ho, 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 er der nogen søde børn her?